Vi ser denne gang på et ny ting, som jeg ikke har vist jer før, det er nemlig korrelationen imellem enfamilieshuse i Danmark og så det amerikanske aktiemarked S&P 500. Og det har jeg arbejdet med fra 1981 til 2025, og der er en korrelation på 0,85, og det er en ret høj korrelation. Og så ser vi på Pandora, Novo, Vestas og Danske Bank på dagsbasis, som vi plejer. Velkommen til mandagschart. Her har jeg vist udviklingen i enfamilieshus og S&P 500, og den kan vi kalde den orange linje her er S&P 500, og den blå kurve er enfamilieshus, og det er vist logaritmisk, det vil sige, at overalt er den samme afstand. Det vil sige, fra 0 til 100, der er den her afstand, og fra 100 til 200, det er den samme afstand i kurven. Og det viser man, når man har et langtidschart. Og her kan vi se, at den her korrelation, den er på 0,85, så det er selvfølgelig en relativt høj. Og det vil sige, at de samme varieret med 0,85 med hinanden. Det giver ikke en hel forklaringsgrad, men det kan forklare et eller andet om, at de to aktive klasser, som kører nogenlunde i samme retning. Det vil sige, at når de stiger, jamen, så har vi den situation, så stiger de sammen, og når de falder, det kan vi i hvert fald se herhen på finanskrisen, der falder de begge to. Og det gør selvfølgelig, at hvis man har en fast ejendom, hvis man har fast ejendom, enfamilieshus, eller en lejlighed, eller sommerhus, eller hvad man har, så skal man være klar over, at aktier jo følges ad med det, fordi der er en korrelation på 0,85. Så hvis vi prøver at kigge på situationen, jamen så en høj historisk korrelation mellem boligpriser og aktiemarkedet, det indikerer altså, at mange husholdninger kan være mindre diversificeret, end de umiddelbart tror. Og det vil sige, at der er den situation, at når der er 0,85 i korrelationen, så bevæger de sig i bund og grund sammen. Og det betyder, at man har ikke dækket, det er den samme aktive performance, kan man sige, som det udviser. Så det vil sige, at altså, i perioder med økonomisk fremgang, som vi har set i de senere år, så er det altså en fordel at være i begge steder. Men på den anden side set, så vil en recession eller en konjunkturnedgang, eller måske en finansiel krise, det kan påvirke både boligformuen og aktieformuen, og det vil ske negativt på samme tid. Og det gør selvfølgelig, at man så har en vis risiko, hvis man arbejder med aktivklasserne, altså aktivklasserne, skal man sige, aktiemarked. Så at være opmærksom på, at den der korrelation, der kan vi påvirke, så man kan miste en større del af sin formue periodisk. Så hvis du ejer et hus til 5 millioner, og har 2 millioner i aktier, hvor stor en del af din formue, tror du så, egentlig afhænger af den samme økonomiske udvikling, og det kan jeg selvfølgelig svare på, det har jeg allerede svaret på, kan man sige, at de bevæger sig sammen opad, og de bevæger sig sammen nedad. Så derfor kan man blive ramt, kan man sige, formuemæssigt på en svækkelse i konjunkturerne, så vær lige opmærksom på, at det kan ske. Okay, det var lidt om boligformuen og aktieformuen. Så ser vi på Pandora på dagsbasis, og den har et mål i 630, og vi kan se, at 200 dages glidende gennemsnit, den ligger 636,71, og vi kan se, at 50 dages glidende gennemsnit er intakt opad, og hvis vi kigger på de her bevægelser med korrektioner, så kan vi se, at vores adfærdsmodel, når den ligger tæt på 80, som den gør her for eksempel, så kan vi forvente, at der kommer en korrektion. Og så kan den bevæge sig ned mod 40, og det vil sige, at 40 er et okay sted at købe, hvis den gør det. Men ellers, hvis den bevæger sig kun ned i 60-området her, jamen så er det en stærk opadgående trend. Så hver gang den kommer i 80, så kan vi forvente, at den korrigerer, og det gør den begge gange. Og nu har vi så en mindre korrektion, men det er jo en del af markedsbevægelserne, at vi stiger, vi får en korrektion, vi stiger, vi får en korrektion, vi stiger, vi får en korrektion. Stiger vi så igen, jamen så er der en mulighed for, at vi kan bryde 636,71, som er beliggenheden for 200 dages glidende gennemsnit. Så er vores mål jo opfyldt, og så er vi nødt til at tage stilling til et nyt mål, men det tager vi til den tid, hvis vi får et brud på 200 dages glidende gennemsnit. Det var den
Så kigger vi på Novo, og Novo havde vi jo et første mål i 280, så det er opfyldt. Nu har vi den situation, at vi vil gerne have, at den bryder 200 dages glidende gennemsnit, som er beliggende i 304,85. Vi har fået et test hernede på vores adfærdsmodel, og det ser egentlig ganske fornuftigt ud, den her korrektion. Nu lægger den så op til, at den måske vil forsøge at bryde 304,85, men det ser vi måske i løbet af 14 dage. Men lad os nu se, hvad der sker. Novo ser ganske fornuftigt ud indtil videre. Vestas, den er lidt bekymret for, fordi at den har jo den situation, at den ikke kan bryde 200 kurs 200. Vi har også et støtteområde, der ligger nede i 150. Så har vi 200 dages glidende gennemsnit til at ligge i 159,09. Og vi har fået et brud på 50 dages glidende gennemsnit. Og det er ikke så interessant, fordi det bryder mig ikke om. Men vi har stadigvæk en intakt trendlinje, som ligger her. Den har vi flyttet lidt, men den er stadigvæk intakt i opadgående retning. Så har vi 200 dage til at ligge 159,09, og hvis de skal helst ikke bryde 200 dage, så har vi en situation, hvor vi kan sige, at markedet kan blive presset ned mod 150. Og hvis vi bryder 150, så vil det formentlig være et udtryk for, at vi har en konjunkturnedgang, fordi så bliver målet ned i kurs 100 på grund af den her konsolideringsfase, vi så vil have. Så vi er meget opmærksom på, hvad der sker i den kommende tid. Jeg tror ikke, at den bryder 200 dage nu, men man skal hele tiden være opmærksom på, at det meget vel kan ske. I dagschartet på Danske Bank, jamen, der kan vi sige, at vi har lidt modstand i 330, og det er den trendlinje, der ligger her. Men det er ikke så vild med bare at stige op over. Så den ligger bare og kører lidt sidelæns her, og den har en divergens. Og det betyder, at vi kan forvente en mindre korrektion. Om den er helt færdig, det ved jeg ikke. Men jeg kan ikke lide, at den ikke, når den bryder 330, som har været modstandsområde, at den så ikke bare bevæger sig opad. Men det gør den ikke. Så den er gået lidt i stå. Så det kan være vanskeligt at få den til at stige ret meget yderligere på kort sigt. Men vi skulle gerne have den til at stige yderligere op over 330 på afgørende vis. Vi har et 200 dages glidende gennemsnit i 283,13. Og det ser ellers ganske fornuftigt ud. Der er ikke så meget at sige til. Det eneste betænkelighed, det er, at den ikke kører videre op over 330, men lad os nu se, hvad der sker. Det var, hvad vi havde den her gang til mandagschart, og vi håber, vi ses næste mandag. Tak fordi I så med.